Det her, det er, hvad hedder den fjerde telefonvis. Ja, helt ærligt. Ja. Hej. Hallo, det er Pete derude. Ja, du taler med, hvad hedder det nu, jeg kan ikke engang huske mit eget navn, mand. Mathias Christiansen. Vil du gerne bestille en pizza? Ja. Hvilken skal det være? Altså, jeg synes egentlig, hvad hedder det nu, uden noget på, bare dejen. Aha. Hvad er din adresse? Så kommer jeg med den her om 10 minutter. Det er Skraldespandsgade nummer 0. Ok. Skal du Jeg også kommer om lidt med pizzaen. Skal du bruge mit telefonnummer? Ja, det behøver jeg ikke. Nå, okay, men altså, du får det bare for en sikkerheds skyld, ikke? Jo da. Det er 00000000. Thanks for det. Godt, vi ses lige om lidt. Ja, hej hej. Hej hej.